So hello guys, today we're playing with our two friends who haven't played for quite some time. So that's gonna be interesting. Like in... Frederik, vi skal være bot, Frederik. Ja. Dampir? Nej, vent. Okay, Dampir er midt. Men vi kører bot, Frederik, fordi vi kan ikke tage nogen kills alligevel. Ja, er det ikke sådan der? Jo, det kan de heller ikke, men okay. Nej. Men så er det bedre at... Yes. Ja. Ardunk. Drengen, kan I høre mig? Kan I høre mig? Bom, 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 bom. Bom. Okay, I got this. You need to get out more, kid. Squishy. Destiny? It's overrated. Stay back for experience. Er du klar? Tager den ene række, tager den anden. Hop. Nu stod du lige i midten, da krydserne de spawnede, Ja, så det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Mit keyboard fucker igen. Nå, vi optager det mindste. I'm gonna be sore in the morning. Det var en god intro, jeg fik lavet. So, well, hello! I hope you understand Danish, because that's all you get. So, we're playing with our two good friends, the top lane, It's overrated. and they haven't played for quite some time. So, it should be fun. Always be We have only one with this combination here, so we are expecting to win again, of course. okay. I got this. The thing is that nobody expects the ulti of Pearl, so that's what we're gonna give them. Pearl is gonna have a boot. It's overrated. Are we gonna talk all night? Pearl is going to... I'm getting What is he doing? Han er level 2, Frederik. Det kan være sådan noget hjælp, Frederik. Kan du skyde dem væk? Ja, nej, måske ikke. Tak. sore in the morning. Jeg ventede bare på, at du ramte dem begge to. Ja. Jeg vil have skyde på, at man putter sit skjold på sig. Not industriable. I mean, indestructible. I think me and you gotta sit Well, out. they are level 2 and we are level 1, so that is why they are doing so much damage. Man, you're nasty. Man, you are nasty. Han skjold er Yes, fjernet. tower diving! Sore in the I'm just running. Shooting. Ja, det er godt, Frederik. no tongue. Kill it! First of many. Yeah, baby, yeah! Det er så godt spil, det der, Frederik. Hvor er det nice. Og vi har lane control. Jeg har mega meget lag. Give it up for the pro bros. Yeah! Det er fedt. Kan du tage noget health regen og shit med til mig? I'm gonna I be see it. sore in the Jeg kan kun tage 3, fordi jeg har nemlig lige taget en health pot selv. Ej, hvor jeg lagger. Fordi du har noget lort indsiden. Okay, I got this. Jeg waller lige vores shit, ikke? Jo, jeg har lige brug for hjælp med ham der spasser. Så er der en room til dig. Nå, det er bare vores... Arachne is missing. Skal vi nappe ham? Ja, han brænder meget lidt liv. Jeg fjerner han så shield nu. Og fuck, det var det. Jeg tror ret nok med løven fra, at jeg går tilbage. Men han er jo 30 hit points tilbage. Nå, Hvis jeg bare var fuldt efter, om han havde været død. men så skulle du da have gjort det. Men jeg gør jo rent faktisk, hvad mit team siger til mig, ligegyldigt hvad jeg tænker selv. Ja, det er en god idé. Ja, det er der mange, der kunne lære noget af, at man gør det ens team siger, fordi de ser noget, som man ikke selv ser en gang imellem.
Jeg siger bare, at jeg går tilbage. Altså ikke noget mig. I'm fireproof. You're not. Jeg tager bare op i mere slow. Hvis du kan gå ind bagved og Ragnar, ikke? Indestructible. Hun er der. Nå. Here we go. Enemy hero missing from bottom. Er Kirsty's missing? Nå. Det kan jeg. You guys coming or what? Kan jeg ringe sorcery first item? Ikke for min skyld. Jeg går mana selv. Det er meget dejligt med vores team for mana. Vi har mange mana heavy dudes. Enemy hero missing from middle. Vil du have nogle træer? Ja. Your building is getting hit by shit. Når vi har en død på vores hold, og det er en af vores gode drenge. Come get some. Ja, det var Gardibaldi, der døde. Prøv at der kommer gang. Det er Polly. Talk all night because Det er også meget. sleepy. Ja, ud og ringe ham. Hvad står det her? Vi kan ikke gøre ham noget, kan vi? Stik af. Kom, nu skal vi nakke ham der. Waiting for me, chunk face. Dejligt. Jeg kan ikke gøre så meget for jer. Nej, du skal bare være lød. Door in the Bare lød. Ja. Det er fint, du fik et kill. Ej, fik jeg det kill? Jeg kører 1-2. Attack. Så skal der ting deroppe. Jeg bruger det om. He's dying. Ja, det tror jeg ikke, du kan nå noget ved. Prøv den til dig igen. fireproof. You're not. Og Kirst er level 4, det er meget nice. Der er vores ende, men Og Ragnar har købt boots. Building is getting hit by shit. kun boots. Ja, hun købte striders. Talk all night because Det har jeg også købt. Synes du slide så dårligt? Til Ragnar, synes jeg. a gas bag. Come get some. Nå, men jeg er meget klar på at gå. Du kan jo altid nakke dem med et nu. Jeg venter lige på min boots. Jeg bliver altså nødt til at tage op i min healing før, så jeg slår altså ikke lige så meget, som jeg burde gøre nu. Nej. Jeg vil bare prøve at se, om jeg kan overleve ved at tage heal. Me, chunk face. Men jeg nåede slet ikke at komme ud af stoppen. Ikke godt. Skal vi gå ind og ringe Polly? Jeg er level 6 nu. Ja. Second date. Vi skal måske, jeg render lige ned og få en port. Hjælp mig lige, hvis der er nogen herinde. Ja. Jeg ikke har en port nu. Jeg kan porten nu. Jamen, hvad skal vi? Skal vi bare pushe vores starter? Jeg vil pushe ind til andet ser godt ud, ikke? Ja. A gas bag. Så han er stadig kun level 5, ham der døben der. Han får lige sådan en slow her. Får lige sådan en slå her. Det slår vi ihjel. Don't cry, you big baby. Du får noget healing. Dejligt. Jeg har faktisk brug for mana. Industrial. Ja, det er derfor, jeg godt at køre mana ring. Jeg har om 50 guld har jeg ring og sorcery. Det er sgu en sej komme med den her, den bare lige narrer i, mens den bare stikker af. Ja, du tager. Ja, men jeg skulle lige have min mana ring og sorcery. Ja, kan du porte midt fra? Kan jeg godt, skal jeg gøre det? Ja, det synes jeg. Destiny, it's overrated. A gas bag. Skal jeg også gøre det egentlig? Jeg gør det. Jeg skal have port top. Nej, porten midt, de er 4 herinde. Ja, men prøv at se scrap. Er der top? You're not industrial. Det er en klog med det, er det ikke? Ja, det er godt det jo. Det der er så den rigtige. Shit, jeg er mega meget lag. Der kommer mana ring. Det ligger. Shit, han er bare grådet ham der, vores kære. Det har ikke noget at se. Ej, jeg mangler mana for. You guys coming or what? Jeg har jo også købt ringer. Fuck, man, var jeg meget lag. Destiny, it's overrated.
Jeg har mana ring om 5 sekunder. 2, 1, mana ring. Tak. Men så må du købe dig bedre internet, altså. Det er ikke mit net. Det er server. Altså, jeg lægger overhovedet ikke, så det kan jo umuligt være serveren. Jeg forestiller mig ikke, det er mit net. Nå. Your building is getting hit by shit. Hvad gør vi for? Kan vi pushe her? Eller skal vi gå ned og defende dernede? Vi skal jo defende. Ja. Rigtig stærkt. You need to get out more, kid. Hvis du kan smide mig om bag toweren måske? Der er noget mana til dig der. Ja. Bare husk, at jeg er lidt bagved her. Der er mana ring her. Det er lækkert. Nu stak jeg af, fordi de to kejler portede ned. Hey, de er der sgu stadig. Your building is getting hit by shit. I'm gonna be sore in the morning. Your building is getting hit by shit. Shit, mand. Nu lad være at skyde. Okay, ja. Det gør jeg ikke. Det gav for hans de der ports der. Ja, jeg stopper det her ned. Vi kan passe på, de har vision på dig der, de er... Nu er live. Jeg kører Portal Key næste gang. Ja, super godt. Jeg mangler 1500 guld til Portal Key. Der er det. Jeg har også 3 kills. Jeg kører 3-2-6. Jeg gør 3-0-6. Lækker, mand. Det er fint nok at dø. Nå, så skal vi defende med. Jeg er med. Har du en ward med dernede for? Jeg har 3 wards. Skide godt, det er fedt, mand. Det var fedt. Men jeg render lige op på ward og top room, ja. Så vi har en hel masse vision. Jeg har ulti om 15. Vorexen kommer og er helt vild, siger den. Ja. Kan jeg skubbe Vorexen væk fra toweret? Jeg kan ikke, nej. Men det der laver alt det der, Holy Hood. Det er, hvad hedder det, hans morsels. Det er dem, at, hvad hedder det? Eller bare for noget hud. Sådan noget, der flyver rundt for os. Om det er vores livestid, hvad vi får fra Dampier. Ja. Ja, det var godt, du lige brugte noget mana, så kunne du lige få en mana ring. Hvor er det også? Den der er det. Men det var der. Når jeg skyder på ham, så kan vi bare lige følge det igen. Det skal jeg slet ikke tænke på. Jeg har en health bar. Morten, jeg har en health bar til dig. Kom her, Morten, kom tilbage. Jeg har en health bar. Og du har også en selv. Brug den. Nej, han har cooldown på sin. Nå. De pusher os mega meget. Nu giver ham din health pot, når du siger til ham, han skal. Han har jo cooldown på det, så kan man ikke bruge den. Du kan godt bruge den. Du kan godt bruge din på ham. Han kan bare ikke bruge den selv. Nå, han har lige brugt den. Ja. Men ja, de pusher mega meget. Det er jo det, de gør, når man har en mana her. Ja. Okay, I got this. Pas på. Hey, gasbag. Come get some. Nå, men det er rigtig skidt, at vi bare går ind, og så giver vi ham, og så slår vi ham næsten ihjel, og så retarderer det, giver ham fuld liv. Ja. Det er sådan det er at være noget selv 900 players burde forstå, at det er en dum idé. Men kan vi ikke rigtig... Hvad gør vi? Skal vi pushe et andet sted? Skal vi split push? Hvis Morten går ned og split push, jeg bare. Kan vi så defende her? Altså, jeg har bestemt ikke lyst til Morten. Han skal lave noget som helst lige med hans skills. Nå, men ville det ikke være meget smart, at vi gjorde det? Here we go. You need to get out more, kid. Altså, vi har Dampier, der farmer top, men det er jo ikke det bedste sted at gøre det. I mean, Ja. Og de venter bare på, at hvad hedder det? Han var scrap. Så.
Hvad gør vi fra? De counterwater hernede i hvert fald. Ja. You're not old enough. Nu kan de split push mega meget. Vi er nødt til at lave defense. Ned og defense. Kan vi give ring på en der? No tongue. You need Så tager de vores tower, ja. kid. Kan vi ringe på en? Det er dumt, at vi to, der løber her. Der løber her. Nu er der kun én tilbage i midterne med Warden. Han dør bare. Destiny. Overrated. Jeg bliver altså nødt til at løbe midt, så når det var Ja. 3 ud for at defende mod Gør en det, Warrior. gør det. Det var altså rigtig dumt spil. Så det vores tower. Ja, det gjorde det godt nok. Vi var også 3, der løb dernede. Jeg troede eventuelt mig eller os 2 løb derned. I mean, indestructible. I'm fireproof. You're not. Destiny. It's overrated. Too easy. Hvad sker der derfra? Vi har fået på en eller anden måde kills. Catching bullets with your face now. Jeg er Portal-key. Dejligt. Man, you are so mean. Mandering om 10. Hvad gør vi så? Kom bare. Vi kan prøve. Attack this structure. Get out more, kid. Double damage der. Klar, det er nok for range der. Okay, I got this. Hey, gas bag. Catching bullets with your face now. Attack this structure. Jeg kan stille en ward herinde. Kommer der. You guys coming? My Norax is on the loose. Jeg har ikke ult. Jeg har ikke ult. Oh shit. Rigtig farligt, det I laver her, Ja, drenge. prøv lige at stå stille, så meget ud kan. Hvorfor kunne du se mig? Det er for sent. Det ser en dum ud, det der. Ja. Altså, jeg prøver at skubbe dem væk fra os. Ja. Der er ikke andet at gøre. Nå. You gotta sit out and have a little chat. Destiny, it's overrated. Have destroyed a hellborn tower. Vi har der vores for, ikke? Nej, men det kan jeg hurtigt købe. Nu har jeg 2 wards, men der er ikke flere. Og vi har bare brug for en hernede, ikke? Så kan vi se. Come get some. I'm gonna be sore in the morning. Så Are we gonna Skal vi talk pushe her, Frederik? because I'm getting sleepy. ud af screen. Hvor vil du have en ward henne, sagde du? Jamen, har de counterward og alt andet? Altså, alle de wards, jeg smider counterwardene. You're nasty. Destiny, Ingen idé, hvordan. Attack Ja, this structure. med counterwards, vil jeg tro. Hvad? Med counterwards, vil jeg tro. Det er mega nede at spille mod ham der scrap, når vi spiller med et hold, der ikke rigtig kan push. Ja. Og vi kan push, sådan nogenlunde, synes jeg. Pusher 4 sammen. Så render Amurar rundt deroppe alene. Kommer tilbage. Jeg kan godt lide, de andre gør det i hvert fald. Ja, det er fint, at han gør det.
Hvis han får pushet lidt der. Så skal han bare passe på. I'm gonna be sore in the morning. Hvor er der ikke derinde? Second date, no Skal vi, tongue. William, skal vi nakke ham, jeg har portal key om 4 sekunder? Ja, han kan ikke se mig forhåbentlig. Er du klar? Ja, fanden kan han se mig? Okay, der bruger han simpelthen lige Source Blessing engang. Dejligt. Det er værd at skyde på ham, det er værd at skyde på ham, det er værd at skyde på ham der. Hvorfor det? Ja, man kan ikke flikke ham. Okay, vi skal meget væk. Lækkert lavet prøve. Indviser han lige. Der kommer heals, hvis I lige bliver stående engang. Ja. Dejligt. Mana ring om 10. Fandt du mit fucking escape, ikke? Jeg venter lige med mana ring fra, til jeg har gjort sådan her. Så skal der portes større. Okay, jeg er frisk. Og du porter så ikke over til toweren engang med. Shit. Og så er der noget at bruge min portal key væk. Ja. Nå, men jeg troede du ville beskytte tower, det var derfor du ville porte om. Nu får vi sådan bare lidt op forgæves. Nej, det tror jeg ikke, når der står 2. Vi portede 4 heroppe. Ja. Det er sådan lidt worthless. Ja. Nå, men jeg kører sheepstick næste item. Lækker. De pusher os godt nok rimelig godt. Ja, Men er det ikke bare, gør vi ikke bare late game, så er det ikke en chance? Er det ikke det? Jo. Og det game skal jeg bare stunne, hvad hedder det, Arachne med min sheepstick. Ja. Og hun kører invis, så det er hvad vi skal have dust faktisk. Ellers så kunne det være fedt med et eye for at så rundt og counterwarps. Der skal jeg tænke bot. Ja. Nice, at han lige nakkede scrap det. Ja. Det er nu vi skal gå åbne eller noget. Men så er jeg altså render ned. Jeg skal bare komme ind senere, så jeg kan skubbe dem alle sammen væk med min øje til. Nu vil jeg trods alt have min portalnøgle. Det er så det eneste, vi synes. Der er en dernede. Jeg bare skal tage tower sådan her. Nå. Second date, no tongue. I will always. Okay, I got this. I will always be catching bullets with your face now. Here comes the Jeg har Mandarin klar, men ved du, hvis jeg stiller en ward her, kan vi så se dem nede på den anden side? Det er godt, ja. Jeg blev ramt af de her invasion her. Jeg blev slået ihjel, fordi der ikke er, ja. Vi bliver team-wipet nu. Ja, det går ikke lige så. Shit. Man kan ikke ramme der. Vorax, han har slået os så meget. Pas på, William skal væk i 2 mod, nu er du 1 mod 5. You guys coming or what? I think me and you gotta sit out. Nedtur. Det er så også bare skidt, at hvad hedder det, Polywalk kan få lov til at stå og kaste den der 4,75 sekunder stun på mig, uden der er nogen, der gør noget ved ham. Ja. Okay, I got this. Your building is getting hit by shit. Destroyed a Hellborn tower. It's overrated. Jeg kan godt lide, at han bliver sur over, at de har købt Revelation Wards til at counter ham. Ja. Man kan godt stå en under sig over det.
Han er altid, tror du? Ingen idé, det har han slet, når man bare bestemme det. Nej, jo, der har han. Vi kan gå, men vi kan tænke at gå ham nu. Ja. Ja. Nu er spørgsmålet så bare, om vi kan nå at lave det til DCG-game. Ja. Vi skal jo ikke attack, når Warrax kommer. Næste gang skal vi bare stikke af, ikke? Ja, det, altså, jeg har også gjort meget, hvis at jeg kunne have været med i kampen, men... Ja. Men han får lov til at stoppe. Men du skal først komme ind, når vi alle sammen er halvt døde, jo. Jamen, jeg står også bag jer andre, men han portede jo bare om til mig og brugte den på mig, og så der var ingen, der gjorde noget ved ham overhovedet. Det skulle du da have sagt, ja. Okay, I got this. You're nasty. Catching bullets with your face will always be this handsome. Min escape-knap duer ikke for tiden. Hvad sker der der? Morten level... Nå, okay, jeg kom level 15. Sore in the morning. Are we gonna talk all night because I'm getting sleepy? Second date. Gør det bare lidt level 14. Men det er Morten også. Nej, gør det bare lidt level 13. Helt. Jeg har ham fra siden af ham der. Godt. Sådan der, det er. Se, der gav jeg dig. Ej, okay, han fik simpelthen Fik jeg Morten? Sit down and have a little chat. Skal jeg defend? Hvorhenne? Lane. Igen. William! Hvad? Hvorhenne? Hvilken lane? Vi skal defend midt. Warrax kommer. Waiting for me, chunkface. Arachne farmer bot. Ja, det tror jeg stoppe med. I'm gonna be sore in Det er the jo ikke særlig svært. big gas bag. Er det ikke? Nu ser det lidt mere fornuftigt ud. Se, det er sådan en som dernede, vi skal nok scrappe nu. Ja. Det bliver svært nu. Ja, men det er bare sådan nogle opportunities, Vi burde købe et eje fra, ikke? Bullets with your face now. Big gas bag. Come get some. I will always be there. I think me and you gotta sit out and have a Hilfe! Eller hvad er? Vi kommer bagfra. Hvordan kan det være, mig gør det bare, de har misset op bare, og de stak bare af, mens vi stod inde i den der ball der. Det var vel larmt. Kør væk. Kan I komme ned? Men jeg er død. Au. Og så stak Garibaldi, og de stak bare af. Totalt larmt. Nå, nu skal jeg gå og huske en skal gå derop, ikke alle, en. Så sig det i teamchat, Frederik. Og hvad skal vi andre gøre? Push med... Husk. Jo, du skal push. Push. De er to deroppe nu, så de er faktisk alle, der er levende top. Hvordan fanden de kom der? Nå. Jeg Alle tilbage. har ikke alle tilbage. Hvorfor ikke det? Vi skal kun bruge 2. Men det kræver altså, at I kommer, ikke? Yep, de er jo mega mange heroppe. Ja, 2 heroppe. En dobbelt ud for ham der. Det synes du simpelthen ikke, at jeg har brug for flere, der... Nej, overhovedet ikke, men vi havde brug for at stoppe det med den tid, de bare løb fremad. Men du dør det der. I'm gonna be sore in the morning.
We don't concede. That's just the way it is. You guys coming or what? You're not old enough to be giving me advice. Men der er så få, at der ved, hvad Pearl gør ikke engang. Vores eget team fandt ud af, hvad der skete, da jeg brugte min minut før. Det er ikke så godt. Vi skal måske lige tjekke Kongård en gang. Are we gonna talk all night? Because I'm getting sleepy. Can we jump them there? Men det kræver ligesom folk giver skade. Guys, let's jump them. Og det er der ingen på vores hold, der gør. Jeg giver meget skade. Eller hvad? Bagfra. Der løber en bagfra. Hvad fanden lavede han der? Jeg har lidt lyst til at stå og slå på køl. Back. Tag en dobbelt. Vi er nødt til at tage dobbelt af dem. Slå den ihjel. Så. Pas på, bare det var ikke for heals. Så lad os for fanden... Push. Men alle løber hjem. Det kan jeg. Second date, no tongue. You need to get out more, kid. Jeg har sheepstick. Vi burde faktisk pushe toppen lidt meget. De har en rage quit. Det er derfor, vi har den på. Okay, så jeg vil kigge op på, de har creep wave i top, og vi har ikke nogen rags i top. Okay. Og hvem er tilbage? Morten død? Jeg får den død. På vej tilbage nu. Der er en levende, ellers har vi 20 sekunder. Vi skal have rags. Okay. Ellers er det simpelthen for dårligt. Jeg har ult om 16, så min ult er i hvert fald oppe, når de jumper også. Ja. Og hvis ikke vi kan få rags, når der kun er et halvanden tower, og vi har creep wave mere, så er det rigtig skidt. Det kan vi også godt. Ja. Og ignorere ham der er tilbage. Bare slå mig ihjel. Jo, min Q gør han så den her immunity går væk. Men nu skal vi så virkelig skynde os på toweret, ikke? Tower. Hvor mange er levende? De er 4 levende nu. Vi skal bare tilbage nu. Og så tager vi top. Ja. Okay. Slås fejl. Skal vi hjælpe? Vi kan ikke gøre noget af den der fucking... Nej, nu kigger han ind. Så er de stadig. Vi nakker lige 3 af dem. Ja, nu gør deres Warrocks bare. Nej, Warrocks kom 1. Ja. Hvem kan tage sig af den? Jeg skal alligevel hjem. Godt. Den kan jeg godt
tror jeg. Altså det kan godt være, den slår mig ihjel. Have destroyed a Legion tower. Så så længe der bare kommer creep, så kan jeg godt gøre ting med den. Ja, jeg har den. Så er det døde overreaction. Jeg kører 9-1, det var meget. Nej, så kører jeg 6-4. Det er også meget. Og fik vi top racks også. Vi tager det hele her. Jeg vil defende bot. Jeg kommer ned til jer. Over til Dampier. Jeg skulle virkelig have set min support. Skal vi hjem eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg er i hvert fald på vej ned til jer. Jeg har 2 års nu. Jeg tager min illusion på vejen. Jeg kan porte ind. Det kan ikke tage en skade. Hvorfor? Kan der komme heals? I bruger det. Mana ring. Look at this. Dejligt. Og vi skal have bot. Bot. Ja, ja. Så cirka sådan noget. Jo. Jeg har Doombringer. Ved du hvad der sker lige snart du kan Doombringer? Smadrer røv. Plejer du at dø? Kan du huske det? Dø. Champion of New Earth. Hold jer sammen, så får vi meget mere health region her bedre. Ja. Det er rigtig meget brugbart. Jeg skal få liv tilbage nu. Ew! Give me life! Jeg vil lige shifte en gang. Kan lide. Skal vi ind og rank dem eller hvad? Jeg kører næsten. Tjek det her ud. What you gonna do about it? Flame blade double D's. What you Nice. do about it? Hellborn will. Gjort net. 7-4-25. 7-4, det er lækkert. Jeg fik en Pop Magnus. Morten fik dealt the most damage to heroes. Seriøst? Ja.